navn er Johanne Hansen, og jeg er klar til at interviewe en masse skoleelever på Lundergårdsskolen. Vi har snakket med nogle elever på Lundergårdsskolen om, hvad livskvalitet er for dem. Her er dem, vi har interviewet. Jeg hedder Mads Thomsen. Michelle Røren. Mit fuldnavn er Christina Rock Poulsen. Jeppe Nymark Møller Jensen. Derudover har vi også snakket med den ældre generation, som kommer her. Det er Jytte Lisbeth Hansen. Mit navn det er Karen Mejlund. Ja, jeg sætter meget pris på min fritid, når jeg spiller fodbold sammen med vennerne og min familie. Jeg sætter meget pris på min hobby, mine venner, familie og Netflix. Jeg sætter pris på min familie, mine hobbyer, søvn. Ja. Venner og familie. Så spurgte vi de ældre om, hvad de satte pris på som børn. Og her er, hvad de svarede. Det var faktisk samvær med nabobørn. Det var faktisk en stor livskvalitet for mig, da jeg var barn. Jeg ville gerne lege. Det var veninder i skolen. Hvad synes du om nutidens unge? Jeg tror ikke, det er den store forskel. Jeg synes, det må være meget, meget svært at forholde sig til. Der er kommet så mange andre ting, man skal forholde sig til end der. Det er meget mere enkelt. Her har vi spurgt nogle unge om, hvad de synes om de mange valgmuligheder. Nej, det synes jeg faktisk. Jeg synes måske, der er lidt for lidt under uddannelse. Jeg synes ikke, de har for meget. Jeg synes, det er godt at have noget at vælge imellem. Jeg synes, det er bedre, end hvis man bare havde nogle få kategorier, hvor man skulle presses ind til at være noget, som man ikke vil være. Nej, det synes jeg ikke, fordi det er godt, at man har mange forskellige muligheder. Altså, uddannelse synes jeg er lidt besværligt, fordi der er så mange HF, STX, HTX, HHX. Ja, der er mange muligheder. Jeg kan godt blive forvirret. Her har vi spurgt nogle unge, om de kunne undvære de sociale medier. Altså, hvis det var nødvendigt, kunne jeg godt, men jeg bruger dem en del. Jeg kan godt undvære dem, men det bliver nok lidt svært, når man næsten er på dem hver dag. Ja. Det var lidt svært at kommunikere med sine venner og sådan noget, så. Jeg tror, jeg ville kede mig, og så tror jeg egentlig bare, at jeg ville være sammen med vennerne, hvis jeg ikke havde det. Altså noget mere. Vil det ikke være godt, hvis du kunne være mere sammen med vennerne? Det ved jeg ikke, så jeg kan ikke se, hvad der sker rundt i verden. Okay. Havde I en god barndom, da I var børn? Vi havde det godt, da vi var børn. Ja, det havde vi. Og der selv? Jeg havde en god barndom. Det synes jeg havde. Ja. Ja, faktisk. Men vi arbejdede meget. Ja. Som unge. Men det var mere simpelt. Ja, jeg begyndte at arbejde, da jeg var 14 år. Ja. Ja, hvor I andre ikke gået i skole. Det var hårdt. Det var hårdt, men du synes stadigvæk, det var mere simpelt dengang? Ja. Helt sikkert. Ja. Hvor meget holder I jeres familie fra 1 til 10? Ja, det er en 9'er. 10'er. Det betyder 10. 10. Det er 10. Tak fordi vi måtte høre de forskellige meninger på Lundergårdsskolen og hos de ældre.